Vi har ikke lavet nogen faste regler om alkohol i EU, men vi er i fuld gang med at lave nogle på grund af alle de færdselsulykker, skænderier, uønsket sex og det, som der sker med vores unge og deres uddannelse. Velkommen til nyheden. Hvorfor drikker unge i Danmark så meget alkohol i forhold til andre lande? Det er der mange, der stiller spørgsmål til, så derfor har vi sendt 3 journalister rundt i verden. Har vi Annie med os nu? Ja, jeg står her i Rom sammen med Ronaldo på 16 år. Hvad er dine festvaner? Jeg drikker hver anden weekend sammen med mine venner, men mine forældre synes ikke godt om det. Men jeg gør det alligevel. For det meste drikker jeg sammen med mine venner, eller så tager vi i byen og drikker. Hvor meget drikker I cirka? Cirka 9 genstande hver eller sådan noget. Synes du, at reglerne om alkohol er okay? Altså man skal være 16 for at købe alkohol, men jeg synes det er okay. Der er mange i min familie, der synes, at det skal sættes op. Ja. Skål! Videre til Simone, der står i Danmark. Jeg står her i København sammen med Mads på 15. Hvad er dine festvaner? Ja, jeg drikker hver weekend. Jeg har fået lov af mine forældre. Jeg fester altid hjemme med mine venner eller hjemme med mig selv. Hvorfor drikker du? Fordi jeg synes, det er sjovt, spændende og afslappende, og så føler jeg mig mere voksen. Og når jeg drikker mere og mere, bliver jeg ikke så let fuld, så føler jeg mig mere macho. Men nogle af mine venner, de drikker alkohol, fordi de har det dårligt derhjemme, men det gør jeg ikke. Hvor meget drikker du? Jeg drikker sådan cirka 16 genstande hver weekend, ikke? Hvad er det dummeste, du gjorde, mens du var fuld? Ja, jeg har faktisk sådan rigtig gjort mange dumme ting, men det dummeste det var nok, dengang jeg kom op og slås med en af mine venner, da vi kom op og slås med en pige. Hun var rimelig lækker. Okay, tak. Videre til Mette i. Ja, og jeg står så her i Badad sammen med Medina på 17 år. Og hvor meget drikker du egentlig? Jeg drikker ikke, for jeg er muslim. Vi må ikke have noget med alkohol at gøre. Vi må ikke engang producere druer til vin. Jamen, hvorfor må du ikke det? Fordi os muslimer, vi er blevet opfordret til at huske vores herre i alt, hvad vi gør. Og derfor skal vi holde hovedet klart. Jamen, hvad laver du så i weekenden? Vi mødes og drikker te i huset. Okay, jamen det var alt herfra tilbage til... Efter disse kommentarer fra de unge om deres festvaner, er der noget om det, Helle Thorning siger. Vi har lavet en undersøgelse i Frederikshavn Kommune om, hvor mange der aldrig har prøvet at drikke. Her fra 13-årige til 15-årige, der er tallene steget, og fra 16-årige til ældre, der er tallene faldet. Og det vil sige, at jo ældre man bliver, jo færre er der aldrig har prøvet at drikke. Det var alt fra kl. 19 nyhederne. Vi er tilbage kl. 21. Jeg står her i Rom sammen med Ronaldo på 15. Nej, 16. Nu. Ja, jeg står her i Rom sammen med Ronaldo. Nej. Nu. Ja, jeg står her i Rom sammen med Og fra 16 til ældre, der er tallene faldet. Det vil sige, at jo ældre man bliver, jo færre er der aldrig har prøvet at drikke. Hvilket jo er godt. At nej. Okay, jamen det var alt herfra tilbage til...